for helvede. Dum alarm. Jeg må vel komme op. Så er det tid, at jeg skal på job. Nu skal jeg have et hemmeligt pop-up på mig. Hvis nu han skulle angribe. Hvis nu han skulle angribe. Nej. Ja! Fedt, mand! Så skal jeg afsted. Ja, hallo? Ja, hej. Det er mig. Din kæreste. Jeg har dræbt din bedste ven. Ja, jeg kunne heller ikke lide ham, så er det lige meget. Men han skyldte mig 20 kroner, så jeg kommer og smækker dig nu. Jamen, du skal være inden 10 sekunder. Okay. Ja, hvor er du henne? Du er ligesom her, smart. Okay, nu skal du dø. Og så fik jeg dræbt dig, mand. Haha, og jeg kan bare aldrig dø.